De havde en fælles sag at kæmpe for. Kronprinsesse Mary og dronning Máxima var et stærkt kongeligt team, da de sammen deltog i Global Network of Women's Shelters-konferencen i Haag. Her var vold mod kvinder det store emne. Dagen begyndte tidligt, og stemningen var fra start forventningsfuld. Dronningen havde kort forinden været sygemeldt, men var igen fuld af energi, da hun leverede klare beskeder oppe fra talerstolen. There is no justification for domestic violence. Ever. That is very clear. Derefter sagde den hollandske dronning farvel til kronprinsessen med et varmt knus, og Mary fortsatte sit travle program. Ud af dagens mange oplæg var der særligt et, som gjorde stort indtryk på hende. Tidligere Miss World, Lino Abashil, som i dag kæmper mod seksuel vold, holdt et gribende foredrag. It's a surgery that you have to go through. And a surgery, it's not something easy. Yeah, it's not. But then there is only a little scar left. Efterfølgende fik de sig en god snak. Dagen efter havde hun selv vigtige ting at sige, da hun holdt en flot tale for flere hundrede deltagere. It is up to us to create a culture where violence is never accepted and can never be justified. Thank you. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.